der en elev, der kommer og skal til eksamen. Vi har 2 elever for eksempel. Den første kommer fra en høj social klasse med forældre, der er meget veluddannede, og den anden kommer fra en lidt lavere social klasse og har måske ikke forældre, der for eksempel kan hjælpe med at lave lektier og sådan. Hvis man snakker om det her med sociale mikroprocesser, så har vi allerede fra starten af, hvor drengen fra den højere klasse kommer nok ind i velklædt, måske et smil på læben. Han er fyldt med overskud. Allerede der skaber han jo et godt indtryk til lærer og sensor, der gør, at han højst sandsynligt vil kunne skabe og kunne lave en bedre karakter. Hvorimod, hvis man kigger igen på de sociale mikroprocesser, og den mindre veluddannede dreng, der kommer højst sandsynligt ind, det er jo en stereotyp, en negativ stereotyp, jeg fremstiller her, men at han kommer ind måske med hængerøvsbukser, hvad ved jeg, ser måske bare ikke lige så frisk og overskudsagtig ud som den anden. Og allerede derved vil den veluddannede dreng jo have et klart en god start allerede der, end den med lavere uddannelsesforældre. Ud af det komplekse kulturbegreb, der kommer også den her idé om kultur som praksis, altså at kultur er noget, vi gør og siger. Kultur er ikke noget, der er fastlagt for en, men noget, man selv ligesom danner. Derved, for at tage fat i mit andet eksempel fra før med den veluddannede og den lidt mindre veluddannede, så vil han højst sandsynligt, og jeg har også inde på det før faktisk, det her med overskud. Det her med, at han har haft forældre, der på grundet en kultur, hvor de altid har været veluddannede, vil han også have høj tilbøjelighed eller tilstrækkelighed til også at være veluddannet, hvilket vil gøre ham allerede mere parat end den der fra den lavere klasse. Hvorimod ham fra den lavere klasse højst sandsynligt vil have forældre, der måske ikke enten har haft tid eller lyst til at hjælpe ham med sine lektier, og derved vil han på grund af deres kultur simpelthen ikke har været, at man uddanner sig og virkelig gør en indsats i skolen. På grund af, at han har den kultur, der vil han også være lavere stillet end ham, der kommer fra den anden samfundsklasse. Det næste, vi vil tage hold på, det er stereotyper. Et rigtig godt eksempel har faktisk næsten lige været i nyhederne med hvor man får at vide, der sidder den her mellemøstiske mand, godt nok som er dansk statsborger, men som stammer fra en anden etnisk baggrund, som sidder i toget. Han sidder og sveder over en eksamen, han skal til, hvor han har trukket emnet terrorisme. Han sidder i det her tog og sidder og sveder og læser den her bog om terrorisme. Og det er klart, jeg ved ikke om det er klart, men folkene omkring ham bliver i hvert fald nervøse, og det ender med, at han faktisk bliver politianmeldt. Og til sidst ender det med, at han er eftersøgt i hele København. Og den her mand bliver simpelthen nødt til at gå ud på toilettet, og så ringe rundt og prøve at forklare sig, fordi han er bange for at blive overfaldet. Her kan man jo komme ind på, om hvordan stereotyper er set dårligt. Det er meget negativt lavet af stereotyper, men i visse tilfælde kan stereotyper også godt være positive. Det kan det for eksempel, hvis man er meget beskrivende, når man skal snakke om stereotyper. For eksempel, at i Asien er de væsentligt bedre, end de er i Vesten, til at få lavet lektier, fordi de går meget mere i skole. Man har lavet masser af kvantitative undersøgelser for de asiatiske folk, hvorved man også kommer frem til, at de faktisk er klogere end os, eller det bliver de i hvert fald i fremtiden. Et godt eksempel på, at stereotyper kan være dårligt, og som ligesom ordet er negativt lavet, er for eksempel med den her mand, fordi man ser ham som i Vesten som en person med anden etnisk baggrund, bliver man straks mistænksom og tænker, at han må have noget at gøre med terrorisme. Manden sidder og sveder, hvor man i stedet for at kunne have tænkt, at den her mand ligner en, der er 24-25 år gammel og arbejder på universitetet, og selvfølgelig er han ikke terrorist, han sidder bare og sveder over en eksamen.